med sort rode, sådan en her. Tonet rode, så der er ikke sådan så meget, man kan kigge ind. Roderen er ikke så stor. Tonet bagrode. Altså sådan nogle tonet ruder, og så kan man også have noget ekstra gardin også, med noget, man lige kan putte op også. Men det er jo fint nok, bare ruderne er tone og nok til at bare ligge og sove. Ligger sover med tøj på selvfølgelig. Så ruderne er altså ikke så store, så man, altså man ligger sover ned i bunden her, så det ikke sådan, skal man altså helt hen, skal man helt hen og kigge ned. Skal man helt hen og kigge, når man ligger og sover i bunden her, så er der langt op til de der små ruder der. Nej, nogle af de der stationcar, de er så store, at man nærmest, man kan ligge og, selvom bagsædet er slået op, kan man altså nærmest ligge og sove, når de er 5 meter lange eller sådan. Så vil jeg lige skrive, jeg ved ikke om jeg skal skrive den om, men det er nok mere sandsynligt, at den kan nok trække noget bedre. Det er sådan 2 liters, 160 hester, så kører den også 210, så man kan køre lidt hurtigt i den også jo. Man kan køre 180 ned af de der tyske autobahn. Så jeg vil lige skrive den på, så jeg husker den findes. Nej, så skulle vælge mellem gamle Volvo V70. Og sådan en Opel Astra 2 liters diesel, så tror jeg nok hellere, at jeg er til den Opel her. Opel Astra. Liters CD. CI. 160 sports. Sports, den her sports tyrer. Nej, det er det gode, fordi ruder er ikke så store. Hvis man skal ligge og sove ned i bunden der, og så tonede ruder, så hvis man lige går 2-3 meter på bilen, så kan man altså ikke se ned, man kan ikke se en, der ligger ind og sover der, hvis man lige går 3-4 meter fra. Så der er ikke nogen normale mennesker, som vil gå hen og midt i dagslys stå og stikke hovedet ind i bilen nærmest. Der er ikke nogen normale mennesker, der gør sådan noget. Men jeg synes, der er altså 19 km liter, det synes jeg er langt, når det er sådan en gammel bil, også selvom det er diesel. 19 km, det er altså kun de mest økonomiske benzinbiler, gamle, der kan køre så langt. Så det er på grund af de der åndssvage afgiftssystem i Danmark. Man skal 220.000. Altså der er jo børn, så der er børnefamilier, der har brug for sådan nogle store biler. De skal på ferie og sådan. To voksne og tre børn, de har brug for sådan nogle store stationcar der med campingvogne, de skal på campingferie og sådan. 19.6. Det er så til 5.460. Det er så lidt under 5.64. Det er 455 om måneden. Men der er så også billigt. Der er en Opel Astra med en 1,7 liters motor, koster så
380 om måneden koster 4.560. Den koster så 100.000 kroner mere. Koster 900 kroner mere om året. 900 mere om året koster. Så lige skrive det ned. Men det skal nok passe, at den skal nok kunne trække de der 1200 kilo. Nej, 14. Så, men den der Renault Megane kan så stadig trække 1700. Og koster halvdelen, så man skal lige huske sådan noget. Nej, den der Renault Megane. Renault Megane. 4, Renault Megane 4 1,5 liters diesel fra 2017, trækker 1700 kilo og laster 500, og den koster kun 2580 årligt, det koster 3000 kroner mindre om året, men den koster altså også 100, den koster 125.000, 2017, den koster 125.000 for en, der har kørt 200.000 kilometer, så der, den her koster, hvad var 50.000 og sådan noget. Og kørt, kostede også kørt 220.000. Så der er sådan lidt, der står forskel jo. Så lige skrev længde. Længde 74. Ej, jeg var nok lidt overset, men det var fordi, jeg kiggede på Audi og Mercedes. De var engang dukket op. De koster så 10.000 om året eller sådan. Altså, hvis man køber sådan en Audi A6 Avant i diesel. De er engang dukket op endnu, fordi de kører endnu mindre end det der. 56 liter tank. Så det ved jeg ikke, jeg vil lige sætte en streg under sådan lidt. Jeg ved det ikke. Nu vil lige være den. Men nu har vi en 2 liter Opel Astra. Og også en Opel Astra, nu har mange af dem åben. Opel Astra til 30.000. Også Opel Astra til 40, trækker 1400 kilo, må lukke en af dem, trækker så 1200 eller træk, vi prøver at flytte den der, flyt for, der er 3 Opel Astra, der er sådan 2 liters diesel her. Så er der 2 forskellige. Den ene trækker 1200, den anden 1400. Så lad os lukke en af dem. Så er der Ford Focus. De så diesel, altså trækker 1200 kilo. Så er der de der Renault Megane 3, som trækker rigtig godt. Trækker super godt. Og Megane 4 trækker endnu mere, 1700 kilo. Så er der den større Renault Laguna der. Og så er der så Volvo V50, som også trækker. Så var der en Volvo V70, lad os lige trække den. Jeg tror ikke de tæller, lad os lige trække dem hen, hvis jeg kan. Træk den hen til den der V, nu er jeg tabt min du. Der. 50 og V70. Men nu er vi nede under, vi er under 20 km liter. Så er der sådan en Mazda 6 stationcar her. Nej, nu begynder de der Ford Mondeo'er at dukke op her. Så det er sådan en Mazda 6, så det trækker 1400 kilo. Laster rigtig meget, 700, men nu er de der
Ford Mondeo, der er lige dukket op her. Der er sådan 2 liters Ford Mondeo 2009. De kan altså laster helt vildt meget der. Så nogle af dem, de trækker nærmest 1800 kilo eller sådan. Den trækker så ikke så meget, den der. Nu er vi nede i over 500 måneder. Den trækker ikke så meget. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke trækker. Fordi der er en 115 hestes. Men de laster helt vildt godt, plejer det i hvert fald. Ja, det gør en last. Du kan se, den laster nærmest 800 kilo. Den laster 800. Trækker 12. Den er nærmest 1,90 meter bred. 1,90 meter bred og 1,83. Så der er så mange forskellige, og så sådan lige til lidt. Jeg kan være med 50.000. Så den blev også nødt til at skrive det ind på, men nu så. Men den laster enormt godt jo. Den kan man jo bare putte kæmpe gummibåde og alt muligt. Så. Så en Ford Mondeo. Så nu er der ikke noget billede af bagagerummet, men altså nogle af dem, de er simpelthen nærmest så lange, at man kan ligge og sove bag uden at klappe ned. Så går bag. Jeg gider ikke skrive lige nu. Jeg skal skrive den ned også. Så lad os få den skrevet ned så. Fordi den koster så, om par år koster den nu så 40.000. Nej, de der Ford Mondeo laster ekstremt godt. Laster nærmest 800 kilo. Men så kan man lige så godt vælge en Ford Galaxy. En Ford Galaxy koster nærmest lige så meget. Ford Mondeo 2.0. TD. C115 ICO NE Econetic STC. Så skal man lige godt gå op i en sådan en Ford Galaxy MPV eller en Ford S-Max. Den er fra 2009, den er også gammel den her. År 209. 1992. Kilometer liter diesel. Og koster så. Altså koster stadig mindre. Koster mindre om måneden end et hotelværelse. Mindre end 800. Kroner, men nu er så gulvis godt, men jeg skal godt tage en Audi, når man er deroppe. En Audi koster lidt mere måske. 6,64. De der, så er vi oppe i 539 kroner. Så trækker jeg, der er så nogen, de trækker meget mere. Træk. Og der er så også en gammel en fra 2009, den laster helt vildt meget. Den er nærmest 800 kilo. Så med fire voksne med et bjerg bagage der. Og bred er også nærmest 91. Altså kan man lige så godt vælge en Audi A6 Avant, kan man lige så godt vælge nærmest, koster næsten det samme, så sådan en lækker en der, de kommer også snart. 70 liter tank.
diesel, så 70 gange 17 kroner, det er så 70 gange 17 kroner, det er så er lige 1200 kroner. Koster lige 11-1200 lige tank op der. Så. Men den skal med, og så er der altså et hav, der er masser, der er 10 forskellige, sådan nogle Ford Mondeo. Så er vi nede i 19. Så begynder de der Audi F4 at